Så er vi her. Ny fisk er oppe midtby. Neonlys, storbyen, svæver rundt, højt på skyen. Hey du, ja dig, alt er muligt nu, livet går som en leg. Du er en stærk og tjekket kvinde, og du ved hvad du kan. Der er intet der kan stoppe dig, du er på vej til stjerneland. Styrer vildt bag din topfede disk. Rektor Krabbe, Milo og Oscar skal have fri fra skole. Nej, det er okay. Jeg er en voksen. Og med vennernes hjælp er du fri som en fisk. Det er altid din dag. Så er det du. Ingen opkald, Lis.